Hej. Denne video er en introduktion til bogen 359, træsbær 1, som I skal bruge til den næste opgave. I bogen kan I finde oplysninger omkring alle typer af spær og forankringer af alle typer spær. Men til den næste opgave vil vi fokusere på det spærtype, der hedder et trekantspær eller gitterspær. Denne bog 359, den er tilgængelig på jeres O-drev, på jeres opgavedrevet, og I kan også låne den i fysisk udgave på Mediateket. Så der må I også gerne gå og låne den, når vi er klar til at starte. Godt. Træsbær 1, den ser ud som er vist her. Det første vi gør, når vi starter op med at kigge i sådan en bog her, det er, at vi skal finde indholdsfortegnelsen. Hvor kan vi finde noget omkring trekantspær? Det kan vi se, det starter på side 15, de oplysninger vi skal bruge. Så vi starter med at gå ned på side 15. Trekantspær, de er inddelt i flere typer. Der er type T1, som er den vi skal bruge i den opgave, vi skal til at arbejde med nu. Så er der type T2 og så videre, som kommer på de efterfølgende sider. De oplysninger, I skal bruge til jeres opgave, dem vil jeg kort gennemgå her. Som udgangspunkt, så har vi fokus på, om det er et let tag, eller det er et tungt tag, vi arbejder på. Så vi skal ind i opgaven og finde ud af, hvilken tagtype er der på, inden vi kan komme videre. I det her tilfælde skal vi have tagsten på, som er et tungt tag. Så er der en forudsætning, som hedder taghældning. Den er meget vigtig. Der tager hensyn til, om det er 15 graders taghældning, 25 graders taghældning eller 35 graders taghældning. Det er vigtigt. I den her opgave har vi bestemt, at vi skal have 25 graders taghældning på taget. Den næste ting, vi skal tage stilling til, det er, hvor stor spændvidde, det der hedder L, den længde vi har i meter, vi skal bruge. Så der skal vi gå ind og finde ud af det hus, som vi allerede har tegnet væggene til, hvor stor spændvidde er der på spærret. Når vi har det mål, så kan vi gå ned og finde ud af, hvilken linje vi skal bruge til at dimensionere vores træ efter. Det vil sige, at vi har forudsætning tungt tag, og vi har et hus, som er 5 meter bred. Så kan vi gå ind og bruge det tal, der hedder 5,2 meter her. Det vil sige, at hvis vi dimensionerer efter den linje, vi har her, midt igennem, så må vi gå op til 5,2 meter i spændvidde. Op til, det er vigtigt. Så hvad siger den linje, de tal, de ting vi har, de dimensioner vi har i den linje her? Ja, det første det er, at vi har et spærhoved. Spærhovedet, det er det øverste stykke i træet. Det vil sige, det er der, hvor taglægterne og tagstenene kommer til at være på. Har vi spærfoden, den har vi nede i bunden, og er der, hvor ens loft bliver sat på. Så har vi det, der hedder stænger. Det er alt det, der er midt imellem. I det her tilfælde en centreret pind. En centreret 45 x 95, som sidder inde i midten. Så har vi nogle oplysninger omkring hulplader og kamsøm. Der har vi nogle henvisninger til en P1-samling. Den har vi nede i bunden. P2-samling. Den har vi oppe i kip, som det hedder, oppe i toppen. Og P3, som vi har nede midt på spærfoden. Der står en pladestørrelse på 80 x 260 mm, i det her tilfælde, på P1, og der skal 4 + 4 søm i. Det vil sige, at der skal være 4 søm på begge stykker træ, i begge stykker træ. De skal så placeres efter nogle mål, som er vist på den her skitse, hernede i bunden. Og der er det vigtigt, at der er hensyn til det, der hedder sømfri zoner. Det næste, I skal nu, det er, at I skal svare på et spørgeskema, som ligger tilgængeligt til jer. Og så vil jeg ellers ønske god fornøjelse med opgaven.